men det var som om den dag, der kunne maskingeværet ikke få dem til at stoppe, og de rammer tættere forbi os, end vi havde oplevet før. Fuck, mand! Det kommer lige ned fra vejen nu. Har du indsigt på nogen? Jeg har ikke indsigt på nogen, men det kommer der ned fra, og der er en mur 20 meter foran mig, og vi kan sidde perfekt med sikring 63. Det er hen fra muren! Det er hen fra bag muren, der. I det sekund, vi kommer op til den lermur her, så bliver der skudt lige over hovedet på os. Fejer bare til væggen. De skyder deroppe fra i vildskab. Jesper, dernede! Støt den vej! Lige dernede bag Lasse. Det, jeg tror for mange lyder det sådan meget som en kliché, at man kunne acceptere sin egen død på så rolig en måde. Men jeg tror også, det er en erkendelse af, at man ved, at jamen, der er ikke så meget at gøre. Altså, hvis det sker, jamen, så sker det, og det, så har alle gjort deres bedste. Kom så, Lasse. Jeg sidder med den der håndgranat. Der ryster jeg simpelthen så meget, fordi at jeg er skide nervøs og også bange. Ikke? Jeg tør ikke. Nej. Jeg løber 10 meter frem. Bare for godt sving på, Lasse. Hvad? For godt sving på. Ja. Så din arm er ikke så fri, som den plejer. Støt! Så kan jeg huske, at der bliver råbt støt, som betyder, at de andre skal give mig sådan dækningsild, eller hvad man kan sige. Og så løber jeg. Så kan jeg bare høre, hvordan der bare bliver skudt på Talibans side af. Så får man nogle billeder ind i hovedet af, hvad der kan ske, når man ved, at ham er, han rejser og prøver at løbe hen for at kaste den. Det skyder igen ned, Lasse!